I VM-sammenhæng havde ingen drømt om Polen. De skulle møde England. Men i Warszawa vandt polakkerne med 2-0. Og så er det Wembley den 17. oktober. England i hvide trøjer skal vinde. Og sådan så det bombardement ud, den polske målmand blev udsat for. Tony Curry fik chancen. Ja, det er godt snuppet af Tomaszewski. Det kan godt blive farligt, det her. Ja, Polen har scoret. Og fantastisk glæde hos de polske spillere. Og vi skal se det her i langsom gengivelse. Glimrende spillet her på tværs af banen til Tomaszewski. Og går i nettet hos Shilton. Og Polen foran 1-0. England har udlignet, men der er fløjtet for inden. Der er fløjtet for frispark. Og der er fløjtet for straffespark. Straffespark til England. Polakker, der går ud og spørger linjevogteren, men han er enig med sin landsmand. Straffespark. Og nu ligger ansvaret hos Alan Clark. Han har scoret 9 mål tidligere på det engelske landshold. Alan Clark for Leeds United skal sparke. Og sikkert scoret. England har udlignet. Og vi skal se dette velplacerede spark en gang til. Finder målmanden i den ene side og placerer bolden i den anden. Og Clark her, nummer 10, hættet. Currys skud. Ja, jeg synes, der var optræk til straffespark der. Er det Englands sidste chance her? Næsten alle spillere er samlet nu i det polske straffesparkfelt. Bolden blev reddet på mållinjen. Igen reddet på mållinjen. Intet vil lykkes for England. Og fløjten har lyttet.
Resultatet 1-1, og det betyder, at Polen er med i slutrunden i Vesttyskland i kampen om verdensmesterskabet i fodbold. Og England er ikke med. De har været med siden 1950.